Hej, jeg hedder Jørgen, og jeg vil gerne være tutor. Før vi starter på det mest interessante del, så vil jeg lige sige, hvorfor vil jeg egentlig gerne være tutor. Jeg vil gerne være tutor, fordi jeg gerne vil give de nye en lige så god oplevelse, som jeg har haft med at starte på det her studie. Virkelig give dem en fornemmelse af sammenholdet og, hvad skal man sige, god oplevelse, der virkelig bonder dem sammen til at starte med. Jeg vil også godt være med til at hjælpe den sociale del, altså bare på tværs af overgangene inde på fysstudiet, så vi får en sådan tættere sammenhold på tværs af klasserne, så altså man også kender nogle andre end bare dem, man går i klasse med. Nå, men til hovedeventet. Mit, hvad skal man sige, niche, det er, at jeg har købt de her 5 chilier over nettet. Og jeg laver sådan en lille, hvad skal man kalde det, mini chili Claus, hvor jeg efterhånden kører op af de stærkere range, ser hvor meget jeg kan holde til. Og så slutter vi også lige af med sådan en lille en, der hedder The Reaper, som er en chili sauce på 1,5 millioner skubbet. Når jeg er færdig med det, vil jeg synge en Disney-sang, fordi det skal også være lidt musik med, ikke? Men jeg spiller så også lige et klip inden, der viser, hvordan det lyder uden chili. Men ja, lad os komme i gang. Okay. Vi starter med Frank's Red Hot. Den, hvad skal man kalde det, mildeste af alle 5. Bare ikke så slem. Den krasser sådan lidt. Men ja, det var en mild en til at starte med. Næste, der har vi en habanero. Ja, du kan, I skal ikke bede mig om at udtale den. El yucateco. Det var sådan en rigtig dejlig sort farve. Så ved man, det er lækkert. Begynder man at svede. Godt smager niveauet, det gik lidt opad der. Næste er Pain is Good. Nu ved jeg allerede på navnet det her, det kommer til at være forfærdeligt. Okay. Begynder helt overst. Men her er det ikke lige til at starte med. Men den kommer efterhånden. Gør der ikke det søde? Satan da. Næste. Der har vi Pain 85%. De sidste 15%, der ligger i den sidste spads her. Uha, den lugter også forfærdeligt. Ja, det krasser. Det går ud i hele munden. Ej, det er slem. Begynder at savle hele. Og den sidste her, der har vi The Reaper. Hvis navnet ikke fortæller nok, så er det den stærkeste her på bordet. Og den har cirka samme stærkhedsgrad som en ghost pepper. Virkelig ikke lyst til det her. Kommer ikke engang ud. Okay. Jeg
bliver altså værre sådan hele vejen den der. Okay. Lad os se, der er kommet en god klat på. Så jeg ved, hvordan det rigtigt skulle lyde. Og så får jeg så at høre, hvordan det lyder efter den her chili. Jeg vil gerne synge Hakuna Matata. Hakuna Matata er det klogeste ord. Hakuna Matata, klogere end du tror. Med chili. Hakuna Matata er det klogeste ord. Hakuna Matata, klogere end du tror. Tag det roligt, det er det bedste på jord. Det er melodi, som gør dig fri. Hakuna Matata. Det var så min tutorvideo. Altså, det skal lige helt så siges, at det tog altså 2 timer og 2 liter mælk, før at jeg ikke kunne smage den der lortechili igen. Og til sidst vil jeg bare helt så sige, at hvad med at gøre det her derhjemme. Jeg er tydeligvis ikke klog nok til at følge det råd, men ja, don't do it.